Så vil jeg byde velkommen igen til Dr. Dims Laboratorium. I dag skal vi se på endnu et afsnit af denne her sampler, Akai S1000. Det var det, den hed, ja. Og i dag skal vi til at skifte nogle komponenter, fordi de er nemlig kommet hjem. Og det var jo så strømforsyningen, den havde det vist ikke så godt, så vidt vi husker. Den havde de der kondensatorer, de havde lige alt skidtet ud over det hele. De blev inkonsistent. Ja, så det skal vi have lavet i dag. Og jeg har skilt den. Jeg har taget låget af med det samme, for der er ingen grund til at se mig skrue låget af 17 milliarder gange. Det tror jeg godt, at man kan undvære at sige igen. Og jeg har også skruet strømforsyningen ud igen. Og den ser noget våd og klistret ud. Det gør den altså. Så det vi vil gøre, det er, at vi vil pille dem her ud. Den der skal også ud. Jeg tror faktisk, jeg har bestilt til hele baduljen. Rense det op. Og så gør vi det, at vi sætter de nye ind. Så den her har vi ikke brug for lige nu. Så den ryger ned på gulvet. Ja, der var den. Og så sidder vi med den her helt alene. Ja. Den skal vi have pillet ud. Tænder lige på loddekolben her. Og så... Ja, det er en fin. Hverken skovl eller spade, det er en rendegraver. Ja. Så. Det skal vi også bruge. Den der behøver vi ikke lige nu. Er der mere vi behøver? Jo, den der skal vi jo også have. Så vi kan rense loddekolben igen. Og så kan vi jo gøre sådan her. Og så igen de der loddekolber der, de ledninger er godt så langt. Det havde været rart, hvis den var lidt længere. Men det er den ikke. Ja. Du skal bare blive liggende der. Så. Og jeg har også varmet min udlodderstation op, for at være helt sikker på, at vi har alle kanonerne ført i stilling. Men vi kan jo starte med at skrue printet ud her. Og jeg har også husket, for en gangs skyld, bytte. Mange skruer har vi? Har 2 skruer her. Vi har den skrue her. Den bliver faktisk stilplan, kan jeg se, fordi der sidder sådan en lille metaldims noget ned i printet. Så når skruen går på ned på den er faktisk rimelig klistret, så laver den forbindelse mellem printet og kassen. Så tager vi også lige den der. Og nej, jeg kunne ikke finde en skruetrækker, der var større. Men jeg skal nok øve mig på det. Kan vi så få dig ud? Ja, det kunne vi. Der er noget isolering der. Det ser også noget korroderet ud, det her nede. Hvor skruen, den der skrue, jeg sagde, der var stelforbindelse, at den skulle sidde. Så det er jo heller ikke så ret. Så det skal også renses, inden vi samler den igen. Så har vi den her. Ja. Jo. Puha. Der er nogen, der vil sige, gør sådan der, og så køb en anden strømforsyning og sætte i. Det er der nogen, der har gjort. Jeg synes, jeg vil prøve at lave den. Så derfor så har vi lidt reservedele her. Lidt forskellige reservedele. Kondensatorer i lange baner. Jeg gør altid det, når jeg køber sådan nogle her, så hvis jeg skal bruge 3, så bestiller jeg 10, så har jeg nemlig nogle til andre projekter, hvis jeg sådan lige står og mangler. Nogle gange er det også lidt billigere. Jeg køber med nogle flere, men på et eller andet tidspunkt kommer jeg til at skal bruge dem alligevel. Spørgsmålet er, om vi skulle starte med den store her. Det er den der. Jeg er faktisk lidt spændt på, om jeg er kommet til at købe en rigtig eller en forkert.
Jo, altså værdierne er den rigtige, men ja, benene det nu også. Jo. Det passer sgu da meget godt. Det er slet ikke så tosset. Så den prøver vi at pille ud. Mange gange så gør jeg lige det, at jeg tilfører noget frisk tin til det gamle tin, der sidder på printet, for det gør faktisk, at det er lidt nemmere at... Det var jo der, den stod ikke derovre. Det gør nemlig, det er lidt nemmere at få det til at flyde. Og jo, jeg har også en udsuger. Den er bare ikke så god, når man laver video. Fordi man kan ikke høre, hvad der bliver sagt, så vi kan jo prøve, fordi det er ikke rart at sidde og indånde det her skidteras. Og vi skal løje meget i dag, så vi tager den. Vi prøver den her. Så. Den kan altid stoppe så starte igen. Ja, der var fremmede på vej, som man siger. Spørgsmålet er så, skal vi, de ben der er for store til den der over, jeg gider ikke skifte stift på den, eller løjet. Hvad er det nu, det hedder? Løjespids, der var den. Så vi bruger noget andet i stedet for, vi bruger den her. Den har jeg haft fat i før, og jeg har ikke ryddet op efter mig selv, fordi den står stadigvæk, og den skal klippes af der, ja. Og væk med dig. Så tager vi og starter dig. Har vi løs forbindelse i lodkolden? Det er klart. Det har vi ikke lige tid til i dag. Så. Jeg tror ikke, jeg fik... Ja, den er varm. Husk det nu. Vi skal sådan lirke den lidt ud. Jep, der kom den. Sådan. Au. Ja, nå. Slukker vi lige det larm der. Ja. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg skulle tage en lille billede af det. En lille videobillede. Så man kan se dernede. Alt det der sad nede under den. Der skulle jo helst være helt tørt. Men det er det ikke. Ja. Men det er svært at se, om det er den, der har smidt det hele ud over det hele, eller om det er en af de andre, der har så det bare løbet ned. Jeg tror faktisk bare, det er løbet ned, men jeg skal ikke løbe an på den. Derfor har vi en ny. Sådan en fin ny en. Og minus, den skal jo helst vendes rigtigt. Den kan edderkrylle og sige karbum, den her, hvis den bliver vendt forkert. Der er meget karbum i den. Så jo, den skal vende sådan. Fordi den skal vende til dertil. Så derfor ved vi også, hvordan de der skal vende. Så den må vi jo sådan set bare pille ud af os. Og så kan vi bedre få det renset. Det er nok en meget god idé. Det gør vi. Ja, så kan vi lige slukke den der, så kan den ligge der. Ja. Yes. Så starter jeg alarmen igen. Den og den.
down in the basement, all dusty and dim. Dr. Dim's tinkering, fixing things grim. Old radios hum with crackles and pops, and a tape recorder that never stops. There's a dial that spins and a knob you can turn. The static buzzes, but Dim's still gonna learn. Dr. Dim loves his old machines with tape and wires and static scenes. He says, don't worry, it'll all be fine. Just wind it up and hit rewind. Radios flicker and tapes rewind. In Dr. Dim's lab, it's all entwined. He's got a radio from 72, a reel to reel with some stories to brew. The crackling voices of a faraway time. He tunes them in and makes them rhyme with the press of a button and a twist of a wire. Dr. Dim sparks up a new desire. Dr. Dim loves his vintage sound, old tapes spinning round and round. He says it's magic, don't you see? A little fuzz makes it history. Radios flicker, tapes rewind. In Dr. Dim's lab, it's all intertwined. He's got a Walkman from the 80s still alive, and a dusty old cassette player that survives. With every click and every whir, the past comes alive with a little blur. Dr. Dim loves his vintage tech, old radios and tape decks. Oh heck, he says it's all a bit old school, but here in my lab it still rules. Radios flicker and tapes rewind. In Dr. Dim's lab, it's all intertwined. Meget bedre. Så. Kom, lille ven. Nå. Du har aftjent din værnepligt, så du må gerne komme ud. Og du må også gerne komme ud. Så. Det er ligesom at trække tingene ud. Dig. Og så kan vi jo lige. Det kan vi nemlig. Tag et lille mere filmer af det her, så I rigtig kan se, hvor snasket det her er. Og det er nemlig meget modbydeligt snasket. Og det er simpelthen elektrolytten, der er løbet ud af de her. Det er sådan noget, der sidder inde i dem. Og nej, jeg skal ikke bruge Bixby. Jeg skal bare bruge dit kamera. Smut. Jeg skal heller ikke filme mig selv. Nej. Så man kan se, så alt det der. Alt det der. Der sidder der. Ja, stil skarp. Alt det brune der er nede på de hvide. Det er væske. Det er etserne. Sådan så det ødelægger de andre komponenter, og det ødelægger kobberet hernede på den anden side. Man kan faktisk godt se det lidt her. Jeg peger ind. Der, det er blevet sort. Vi må satse på, at det ikke ligefrem har ætset banen over, fordi så skal vi til at reparere baner også. Heldigvis er det her bare et enkelt sidet print, så det er ikke så kritisk. Der kan vi lægge nogle små stykker tråd, sådan så det bliver også løjet på, så vi har forbindelse igen.
Men hvis det er sådan et multilagerprint, som man kalder det, hvor der er på begge sider og indimellem, der kan faktisk være masser af lag herinde i. Herinde imellem. Med printbaner, som man ikke kan se. Men det kan det der stas altså. Det kommer derind også. Og ja, prøv lige at reparere det. Så er det, man siger, ja okay, så køber man en ny. Det kunne jeg også have gjort, men det er der ikke noget sport i. Det vi skal nu, det er, at vi skal have gang i en god afrensning af det her. Vi kan putte de der op i en anden bøtte, fordi så kan vi da lege med dem bagefter, eller se på dem, måle lidt på dem, for at se om de er, hvor slemme de er. Men de er meget våde hernede, så de har allerede nej, det har de ikke. De har kastet op ud over det hele, ja. Hvor kom vi fra? Jo, vi skulle have noget papir. Vi skal have noget papir. Det er mere fordi, nu kommer jeg til rigtigt at sidde og svine med isopropylalkohol ud over det hele. Det her. Og nej, det er stadigvæk maling. Det er det altså. Det var en mig og en malerdåse. Og det var altså malerdåsen, der vandt. Ikke en malerdåse. En spraydåse. Ja. Så skal vi også have en lille skrubebørste her. Den er god til at komme ned i alle stederne. Og ind bagved og næsten og ja, så videre, så videre. Og så kan vi bedre kigge på printet også, om det har fået taget skade. Heller være lige så forsigtigt. Ja. Så er det bare at få renset. Kommer også af det gamle flusmiddel af, der sidder i tinget. Sådan noget middel, der gør, at det løber, smelter lidt bedre og løber derhen, hvor det skal. Så har vi noget mere. Det blev meget pænere. Skal vi ikke bare lade som det? Så skal vi bare have det her ulækre noget væk. Nej, det skal vi ikke. Vi skal lige gemme den der lille sjovere. Den gemmer vi lige. Der, ja, lægger den. Med pind, ja. Ja, lige sætte låg på den der. Fordi lige om lidt, så er jeg nemlig væltet den. Og så har vi isopropyl ud over det hele. Nå, så skulle vi finde ud af, hvor den her lille sjovere, den kom fra. Og der bliver jeg så lige nødt til at bruge den her. Så starter vi fra en ende af. Måske kan godt, så kan folk måske alligevel godt kan følge med. Den der, okay. Vi starter med at se, hvordan ser den ud, den lille dimmer der. Er det en modstand, eller hvad er det? Ja. Det er en modstand.
heldigvis en modstand. Det kan vi da altid gøre noget ved. Det har vi. Der er lange baner. Ja. Ja. Der sidder også nogle dioder der. Ja. Så skal det være. Ja, det er garanteret den, der har siddet her, som jeg kom til at lodde forkert. Ja. Og der sidder også en her, jeg kom til at lodde forkert. Ja, 61. Det er den der. Det er garanteret den. Jeps, men det er en meget, meget lille en. Det er en meget lille en, der skal sidde der. Den bliver jeg nødt til at forstørre. Men det kan man jo altid gøre. Man kan forstørre den, det kan man gøre. Ved simpelthen at tage et billede. Og tage et billede. Nu bruger jeg selvfølgelig et kamera. Eller en telefon. Hvor skærmen den har nogle mærkelige farver. Så har vi vores fine modstand her. Og jeg kan jo se nu. Det er ikke sikkert I kan, men jeg kan. Ja. Vi er ude i noget grå, og vi er ude i noget rød. Og så har vi 2 sorte, og den sidste den er brun. Nej, du skal ikke slukke nu. Vi er ikke færdige med at kigge. Den grå, den betyder 8. Den røde, det er 2. Så det, og de 2 sidste der, eller de 2 sorte, det er nuller. Den ene 0, den betyder bare 0. Den anden, den betyder, den sidste ring, det er hvor meget vi skal gange det med. Eller hvor mange nuller, der skal være efter de sidste cifre der. Så vi har en, og der skal ikke være nogen. Den aller sidste brune ring, det er præcis der. Hvor mange procent den er, altså plus minus, som hvor tæt på den er, på den værdi, den skal være. Og det er det, man kalder en 1% modstand. Det vil sige, at den er rimelig nøjagtig. Rimelig. Så vi har 22, og så 8, 2 og 0, og ikke mere. Så det er 820 ohm. Så vi skal finde en 820 ohm og sætte i 1%. Det kan godt klares. Det finder vi lige. Det finder vi lige. Uno momento. Ja, så er vi tilbage. Så har vi sådan en fin lille en her. Den er faktisk temmelig meget større end den anden. Det gør ikke noget. Kan den tåle lidt mere strøm. Den der lægger vi derovre. Og der er stadigvæk fugtigt hernede i. Det skal vi altså lige. Den har ligget nede under den der. Den tørrer vi lige af også. Ja. Ja. Se, nu begynder han jo at tænke. Den spole, der sidder der, det er sådan en viklet med kobbertråd, og så har man sat krympeflex ud over, og sådan noget der. Om man skulle lige lodde den ud, for at kunne gøre rent ned under den. Det tror jeg faktisk, vi gør. Ja, det er det, vi gør. Og hvor var du nu? Du var der. Yes.
Hvordan ser du så ud dernede under? Jeg vil sige, det kunne være værre. Det kunne være værre, men der er noget. Og det vil vi gerne have væk. Så. Sådan. Og det er lige meget, hvordan den vender. Det har ikke den store betydning. Men det sidder alt sammen der snæsket. Ja. Ja. Isopropyl. Ja, jeg har også noget isopropyl her. Ja. Det var lidt inde. Ja, fordi den er ved at være tom, så kan den ikke... Så er der ikke så meget sprøjt i den. Det gider vi ikke. Så tager vi den her over. Vi skal snart have fyldt dem op igen. Man skulle tro, at jeg drak det, men det gør jeg altså ikke. Hvad var det, jeg ville? Jo, det var det, jeg ville. Jeg ville have noget på en vand. Ikke på den vandpind. På den der vandpind. Jeg må ikke bruge en biskit. Nå ja, det var det, vi ville. Jeg har helt glemt, hvad jeg skulle. Jo, jeg vil lige bruge den til også. Og lige gøre de her ben lidt pænere. Sådan. Så kan vi lade det hele igen. Jep. Ikke med dig. Ja. Sådan. Og så sætter vi dig i igen. Ja. Tak. Bliv siddende. Sådan. Og sådan, ja. Ja, så var det den der. Så gør vi så bare det, vi gør sådan her. Sjøp. Og så kan den komme ned og stå ved siden af transiststolen. Ja, sådan. Den er lidt for stor nemlig, men det er det, jeg har liggende. Så er det det bliver. Sådan. Så klipper vi lige det med. Benafklip. Væk med dig. Væk med dig. Lige pludselig så ligger der kortslutter et eller andet sted, det ikke skal ligge kortslut. Sådan. Så fik vi klaret det. Så kan vi begynde at sætte de nye komponenter i. Nu starter med den store skiderik her. Den ved vi hvad er. Sådan. I med dig. Lige give den en lille bitte tryk. Sådan, for det. Så bliver den hængende. Starter vi den der. Klip. Så. Det var det. Så kan vi jo nok ikke gøre så meget lige nu. Det kan vi ikke. Desværre.
Fordi Dr. Fjummer, han har altså bestilt nogle forkerte kondensatorer. Der har i hvert fald ikke bestilt det, man skulle bruge. Så ja. Det er sådan, det bliver. Det kan være, han kan finde på noget, måske. Jeg ved det ikke. Ja. Ellers må vi jo købe nogle. Det kan jo godt blive inde på det. Så ja. Men inden vi stopper helt, så kan vi jo godt lige bare for sjov, fordi vi kan prøve at måle lidt på de her sjovere her, som snasker ud over det hele. Der behøver vi ikke stå den der mere. Vi kan stå den der til gengæld der. Sådan der. Og så skal vi lige huske at nulstille den. Den siger 0,44. Det skal den ikke. Det var bedre. Den der, den kan vi da godt prøve at måle på. Den er på... Den skal være på 180 mikro. 400 volt. Så mange volt, der går den der altså ikke op i, men... Og det der, det var minusen. Det kan vi jo godt bare, fordi vi kan. Hvad siger den? 0,134. En 1000 mikro. Nej, hvad siger 180? Ja. Den er faktisk 200 der. Ja, vi ligger der mellem 100 mikrofarad og 220 mikrofarad. Og den går højst op til 250 volt, så ja. Der skal være omkring mellem 0,3 og 0,5 million. Og den er jo pænt langt nede. Den er helt nede på 133. Så den her, den vil jeg sådan set prøve at gøre i ren, og så vil jeg gemme den, fordi den fejler sådan set ikke noget. Den fejler ikke noget sådan i den stil der i hvert fald. Hvis vi ser, ja, hvordan var det nu? Jo, der. Der. Så kan vi gøre sådan her. For det giver nemlig også en idé om den fejler noget. Dens ISR-modstand er i hvert fald i orden. Vil jeg nok påstå. Hov, den sprang af. Den vil ikke være med. Så sætter vi den på igen. Ja. Nå. Det tror jeg da ikke rigtigt på. Er vi helt nede i pico fra? Nej, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Så må vi have den næste tester frem. Det går godt her. Ja. Den kan fortælle os lidt om det, fordi den der, det så meget mærkeligt ud. Det er noget billigt lort, for at sige det pænt. Der var den. Det er ikke noget, der virker særlig godt. Men nu er det sådan, det er. Så prøver vi den. Ja. Den giver mig jo så en helt anden ESR på 1,9. Det er for meget. Det er altså for meget. Ja. Det giver mening, og den der er faktisk heller ikke så høj. Den er på 172, men det kan godt være inden for grænsen alligevel. 180, ja. Gotcha. Den karter op og ned. Vi skal stille den også.
Der er jo ikke nogen, der kan se noget, men... Og har vi alle instrumenterne sat op her. De er ikke helt enige om, hvordan den skal være i hvert fald. Det må man sige. Nej, jeg tør ikke stole på den der. Det gør jeg ikke. Så farvel med dig. Så tager vi en af dem her. Man kan godt, det ved ikke, om man kan sige, at jeg tager den. Ja, den er slip. Den kan vi lige tage en film i. Ja. Så. Den er nemlig slem. Den er nemlig slem. Man kan se, hvor våd den er. Og så er det også ligesom, at den buler lidt i bunden. Det er fordi, den der gummiprop, den er på vej ud. Ja. Lige præcis. Og det skal den jo ikke. Den skal slutte tæt. Hvad siger den så herover? Nu prøver vi her først. Ja. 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 Nej. Prøver vi den her. Den har det svært. Den kan slet ikke måle noget millifarad. Ja, den er 2,1 millifarad. Ja, det passer nok meget godt. Den er lidt nede lav ende, men det skal være 2,2, men den er 2,1 et eller andet. Så prøver vi den her. Den der, den drejer rundt, og så kan man ikke. Sådan der. Så prøver vi den her. Test. Jeg ser 0,9. 14,8 ohm. Ja. Det skal den i hvert fald ikke være. Men vi behøver ikke måle på alle de andre også, fordi det kan godt være, at der er et par af dem, der er stadigvæk okay, men det bliver de ikke ved med at være. Nej, det gør de ikke. Så vi er nået dertil, hvor vi må lige lade resten ligge lidt, indtil vi finder nogle rigtige kondensatorer, der passer. Indtil da, så må I have det rigtig fantastisk, til vi ses igen meget snart. Bye.